Solstrålen er den mest velansete institution her på Østerbro. Her har vi stue 3, anemone, stue 2, smørhul, og her er det Søs og Dennis og Maja. Og nede fra endegangen, der ligger Tistens stue 1, din stue. Goddag. Jeg hedder Thomas, men I kan jo bare kalde mig Thomas. Søs og Dennis og Maja, de er helt oppe at køre. Det er en fucking natur til det. Bare hop, så griber jeg dig. Hvad mente du før med idioten arbejder? Det er sådan en joke for køre med det nye. Er du lige så skør, som de andre siger, du er? Du er meget frak. Hold rigtig godt fast, det er han, den voksen, okay? Thomas! Ja, det er måske lidt underlig. Har du hilst på Snitte? Han er meget glad for knive. Altså, på en hyggelig måde. The pussy is in the loft. Jeg stikker ikke i folk. Jeg slår dem. Din lille tosshemmelighed, den bliver mellem dig og mig. Er du sikker på, at hun ikke er død? Hvorfor i alverden skulle hun være det?